Man opnår en utrolig respekt, du. Det er jo klart, at dem, der er parat til at tage våben i hånden, så gå ud og slå ihjel med dem. Det frygter man jo. Og selvfølgelig har det en afsnitlig virkning, men på den anden side, det er vores livsstil. Vi skulle slå ihjel for dem. Albert. Marius, jeg ved godt, hvad du tænker. Vi har selv valgt det her. Det er vi stolte af.